så er hele MC'en blevet samlet. Motorcykel, og så fandt jeg så lige ud af, at der er simpelthen et søm, der sidder igennem her. Altså, jeg kan simpelthen ikke få startet min motorcykel. Jeg har prøvet alt. Og den sagde bare bang, og så var der ikke mere energi. Der er masser af strøm på batteriet, men... Det er det, at der er noget galt med min Triumph, og jeg ved ikke, hvad det er. Det kan være, at det kommer til at koste her og på landet. Jeg har aldrig kommet til at køre mere i værste tilfælde. Så står jeg der med en maskine, som ikke kan bruges til andet end at blive op i fejsen. Som du lige har købt. Som jeg lige har købt. Ja, nu er den jo punkteret min cykel. Ja, hvad fanden skal vi så gøre? Vi er ikke så langt fra vores mål. Forkert. Ja, fordi slangen, den er lidt på den anden side af dækket. Ej, det er ikke godt. Kan jeg sgu ikke lade mig helt vildt galt der. Der står vi sgu mere, så jeg ikke det. Ja, goddag. Det er i dag sommer, og der er ikke mange dage til, så skal vi til Harzen. Så vi skal lige have vores motorcykel klar til turen. Jeg har været ude og købe lidt forskelligt ind til min motorcykel. For eksempel har jeg købt nye spejle, fordi at det spejl her, som der sidder på før, det er sådan et almindeligt spejl, der er i. Og det her, det er sådan en konveks spejl, hedder det så, hvor det buer en lille smule. Så det så gør, at man har et større synsfelt, når man ser bagud. Og ja, så har jeg købt noget motorolie og en sikkerhedsvest. Alle de andre, de her sikkerhedsveste. Så tænker jeg, at nu er det også tiden, at jeg får en sikkerhedsvest. Går det ikke længere? Så det er en rigtig god idé. Med sådan en. Og jeg har faktisk også været ekstra sikker. Jeg købte sådan en sikkerhedsreflekser, som jeg tænkte mig at sætte på min motorcykel også. Det er fedt, der er nogen, der kan hjælpe mig. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle have gjort, hvis det var mig selv. Så er jeg tvunget ud at gøre det. T. Hansen ude i Odense, og så satte jeg mig her og lige slappede lidt af i skyggen, fordi det er rigtig varmt i dag. Og så sad jeg her og studerede lidt min motorcykel, og så fandt jeg så lige ud af, at der er simpelthen et søm, der sidder igennem her. Og det er jo ikke særlig fedt at vide, inden man skal til Harzen i morgen. Og det er jo et lørdag, og klokken ender ved at være 12. Så nu håber vi, at vi kan finde en mekaniker, som der vil skifte dækket på den. Fordi det er simpelthen for farligt at køre rundt med et søm i sit dæk, når vi skal til Harzen og køre rundt i deres bakkede terræn dernede. Så typisk, der sker lige selvfølgelig en eller anden ting med min motorcykel, inden vi skal til afsted på tur, som sidste gang, da vi skulle Jylland rundt, hvor den også gik i stykker. Så nu håber jeg, at I kan lave det. Men vi kører ikke på motorvej, vi kører bare på landevejen dernede. Vi har også en gammel Triumph med fra 70'erne, en gammel veteran også. Okay, så er man lidt i, ja. I samme bås. Ja. Nå. Og det er lidt hernede fra 85, så er den jo lige foran. Ja, nu står vi ved Mogens Pedersen her i Odense, og det ser ud som om, at jeg har heldet med mig i dag. Og de har tid til at skifte dækkene, og det bliver så... Ikke nogen offroad-dæk, der skal på, men det bliver sådan nogle mere landevejsdæk på, og, som der skal på. Og
Det er jo bare godt, fordi når vi skal køre rundt ned i Harzen der i svingene, så er det jo så er det bare ekstra godt med solendæk, sikkert. Så det glæder mig til at se, hvordan den kommer til at se ud, når den er færdig med de nye fødder. Hvad er der sket? Der er sket det, at vi har fået sat et nyt dæk på min motorcykel. Og til at starte med, så troede jeg, at der skulle sætte vejdæk på, som der ikke var så mange knopper på. Men det kunne de så ikke sætte på alligevel. Så nu blev de nødt til at sætte en knopdæk på alligevel. Det endte det så med. Og det ser så sådan her ud. Som man kan se, så er der jo noget mere knuppet end det, som jeg havde på før, men det var, hvad de havde. De havde ikke andet, og vi må jo tage det, der er, fordi at, vi kan ikke køre rundt med et søm i dækket. I dag der skal vi bare forberede og gøre klar. Og lige nu venter jeg på drengene. Det ser jo godt ud, det der jo. Velkommen til. Så er hele MC-eventyret samlet. Kan I vinke til kameraet alle sammen? Farvel. Farvel. Farvel, det var jo heller ikke længe, til vi smutter. Så må I have en rigtig god tur. Rigtig jo, god tak. Tur. Og kom godt hjem igen. Tak skal jeg. Vi ser jer 1000 gange, det vil jeg blive ved med. Ja. Og I må aflægge rapport på jeres net og sms hjem til jeres mødre. Bedre at sige, at I kom godt frem. Kom godt hjem igen. Hej hej. Andreas, hvorfor holder vi her alene? Det er fordi Christian og Allan, de er kørt fra os. Eller de vil sige, de er faktisk sejlet fra os. Først har de kørt fra os, og så er de sejlet fra os. Så nu venter vi her på Bøjdenfærgen. Og så håber vi på, at Christian og Allan, de venter over på den anden side. Det er derfor, vi er her.